Lige uden for mit værelse, der er de ved at diske op til et bryllup. Jeg skal løbe af stablen her om et par timer. Gæsterne de begyndte allerede at komme for, ja, det er 2 timer siden, og sidder og drikker te. Maden til festen ser ikke ud til at være den helt vildt prangende. Der bliver nogle riskager og en lille smule kød og noget æg. Og så nok noget sprut. Og her der er de 2 serveringsdamer, som hyggede om mig i går aftes. Så det bliver spændende at se, når gæsterne kommer. Billedet af bruden og brudgommen er lige ved at blive sat op. Og jeg synes da ikke, de ser alt for lykkelige ud. Ja, sådan lyder det inde på mit værelse i øjeblikket. Fordi der udenfor er et kæmpe bryllup, og der står en højtaler lige ude der. Men det skulle stoppe i løbet af nogle timer, så det går nok. Får jeg lige en gang muslinger med nogle damer. Meget små nogen, som de graver ned i en eller anden lortekanal. Så er jeg ved at komme op over togen. Jeg håber sådan set på, at den fortsætter rigtig længere opad, så jeg kan komme helt ovenpå og få et billede nedad. Efter 5 km opkørsel, så ser det desværre ud som om, at det er ved at være slut. Men benene er gode i dag, så 5-10 km mere vil ikke gøre noget, så jeg kan få et udsigt ud over dalen. Men det kan være, at der kommer et bjerg mere lidt længere ud. Men jeg begynder at være lidt over togen. Det er så det nedkørslen fra det første bjerg på vejen til Dien Bien Phu. Og jeg tror faktisk, at jeg skal over den, vi kan se ude i det fjerne. Så det er jo heldigt nok. Det er det her, jeg tror, der var i en af de der palmeblads ting, jeg fik. Og det er sådan noget, der skal hakkes i stykker og tørres. Det fede ved vejbyggeri, det er, at lastbilerne de heller ikke kan lide 10% stigningerne. Så de holder så vidt muligt vejen under de 10%. Og det kan jeg godt lide. Vild med deres pælehus. Flot byggeri.
Her er en med lidt stil på. Jeg har åbenbart opsparet så mange højdemeter, så det ser faktisk ud til, at der kun var det ene bjerg på turen i dag, og det er nu inden længe går nedad igen. I love it! Det er lige en afmærkning. Der er en, der har kørt lidt i smadret. Det er voldsomt meget i smadret. Så er jeg så kommet til Dien Bien Phu. Men det ser ud til, at museet er lukket. Men der er sådan en eller anden rædsel af skulptur deroppe, jeg hælder mig op og kigge på. Så er jeg ved at få en gang stegt ris.